Hej, i dag så skal vi lave det GeoGebra. Lige sådan vise jer lidt noget simpelt man kan lave. Og det er rigtig sådan nyttigt, eller det er sådan en god ting at bruge, hvis man skal lave matematik. Især i sådan de større klasser. Men til at starte med her, så kan vi se, at vi har vores akser. Og ja, dem skal vi faktisk ikke bruge i dag, så jeg bruger bare min mus her til at lige trække os væk. Og så heroppe, så kan vi se vores værktøjslinje. Der er en masse gode ting, som man kan bare lave alt muligt. Men lige nu synes jeg, vi skal lave noget linjer. Og der er 3 forskellige slags linjer, og vi skal nok prøve dem alle. Det her, det er en linje, og den går igennem det hele. Det kan vi lige prøve at se. Så går jeg ind i den her. Formindsker jeg lige nogle gange, så skal man bare trykke her på sin mus. Og så kan vi se, at den går bare igennem det hele. Jeg kan blive ved at zoome ud, og den vil bare stadig være der. Prøver vi lige at zoome ind her igen, så vi kan komme videre. Nu trykker jeg også bare på min mus og tilbage til den her og lige flytte, så jeg kan arbejde. Og så går vi videre til næste linje. Det er et linjestykke, og det er sådan fra punkt til punkt, den bare kører, og så er der en linje der. Og den sidste, det er linjestykke med given længde, så skal man bare lave her, og så skal man lige skrive sådan, altså hvor mange centimeter man gerne vil have, den skal være. Jeg tror, jeg tager den på 5 den her gang. Og der kom den, så det er meget præcist. Og det næste, vi skal lave, nu går jeg lige herop og bare åbner en ny en. Det er polygoner. Og der vil jeg lige vise, hvordan man drejer og hvordan man spejler den. Og så går vi ind på den her polygon, og jeg går ind på regulær polygon. Og så trykker jeg her, og så kan jeg lige vælge, hvor mange punkter jeg gerne vil have. Jeg vælger bare 4. Det er lige lidt. Og så skal vi lige lave et punkt. Vi laver vores punkt her. Og så går vi ind på den her. Nej, det er ikke den. Den her. Og så trykker vi diamond-punkt. Og så trykker vi her. Og på den her figur. Altså på vores polygon. Og så må vi lige her. Så skriver man bare lige, hvor mange man gerne vil have, den skal. Hvor mange grader man vil have, den skal dreje. Og hvis vi tager 163, så har den drejet 163 grader her. Og nu prøver vi lige sådan her. Så har den lige drejet sig i forhold til den her figur. Det er den her, der har drejet sig. Og hvis vi lige så kan jeg lige her venstre klik og så slet. Og venstre klik og slet. Og så prøver jeg lige at gå op i den her linje igen. Så laver jeg et linjestykke. Så laver jeg et linjestykke her. Og her til. Og så går jeg ind i den her igen. Og så går jeg ind i spejl i linje. Der kan man spejle flere ting. Men nu vælger jeg lige spejle linje, for vi har lavet en linje. Så trykker vi på polygonen og på vores linje. Og så har den så spejlet sig, som I nok kan se. Ja, men det var bare egentlig alt. Så ja. Tak fordi I gad se det med. Ja.